ugens anbefaling, der er Coming Up i dag taget ud til Aarhus Ski Arena, hvor vi skal prøve at stå på indendørs ski. Ja, og her står vi for enden af løjpen, og for nogle af os er det første gang, og for andre har jeg hørt, at det er lidt mere normalt. Ja, nu må vi se, hvordan det går. Vi kaster os i hvert fald ud i det nu. Her står jeg med Martin, som er medejer og chefinstruktør herude. Og Martin, vil du fortælle lidt om Ski Arena? Ja, Ski Arena er et sted, hvor man enten kan lære at stå ski, hvis man er helt ny, eller hvis man er erfaren rotte, så kan man blive endnu dygtigere til at stå ski. Vi har til begge kategorier. Mest vigtigt det er, at hvis man aldrig har prøvet det før, så er det i hvert fald herude, man får sne under fødderne for første gang. Og for de dygtige, det er her, man får musklerne går klar til skiferie, og det er her, man især får øve sin teknik, så man bliver bedre. Hvor lang tid tager det cirka at lære at stå ski herude? Børn, og det er vi aftalt for et barn. 8 minutter. Jeg er en stor dreng i dag. 8 minutter for børn. Voksne. 2 timer. Jeg er nok anbefalet, før man egentlig kan. Er det nemmere at lære herinde på en indendørs skirampe end i forhold til nede på løjperne i Østrig eller oppe i Norge? Ja. Du har en kæmpe fordel herinde, fordi vi kan gentage den samme øvelse igen og igen og igen. Jeg tror, vi skal tage i gang og sætte stopud i gang med de 8 minutter. Hvad er det første, vi skal lære? Eller jeg skal lære? Stå på bånd. Stå på bånd. Perfekt. Vi går i gang. Jeg har et spørgsmål. Er det normalt, man er bedre til at dreje på den ene vej end den anden? Men det er fedt at være et barn igen. Derude! Det er meget spændende. Ej, vi... Du må ikke takle mig, Fie. Nå, Fie. Nu er der pause. Ja. Hvordan synes du, det går indtil nu? Jamen jeg synes egentlig, det går okay. Det er godt nok svært. Det er sindssygt svært. Jeg har det faktisk helt anderledes. Jeg synes, det er overraskende godt og nemt i forhold til, hvad jeg frygtede. Men det var nok, fordi jeg havde ventet på, at jeg skulle ligge ned halvdelen af tiden. Altså, udover når du takler mig, så går det egentlig udmærket. Det var et uheld. Ja. Ej, men der er i hvert fald der er en del teknik, man lige skal have fat på til at starte med. Så det er ikke helt løgn, når de siger, at det kræver nogle timer for en voksen at lære det på sådan et bånd her. Skal vi gå i gang med anden halvleg? Lad os gøre det. Efter et par timer på ski, havde både Fie og jeg lært en hel masse. Vi kunne sagtens forestille os at komme igen. Og skal du lige have finpudset noget inden skiferien, eller kan du bare godt lide at stå på ski, så er Ski Arena det helt rigtige sted. Tak for i dag. Nej. Jeg kommer ikke ned herfra igen.